demonstrere brugen af en safe masting løftestrop. Vi starter med at løfte krogen ned til 15 cm over masten. Stroppen ud og åbner stroppen. Så starter vi med at sætte løftestroppen under sejlingshornene. Og fører den op. Og sætter den fast i storfaldet. Den mast, vi har løftet op her, er 10 meter lang, men med en længere mast på f.eks. 13, 14 eller 15 meter, vil masten komme til at hænge knap så lodret. Derfor vil vi nu prøve med en længere mast. Prøver vi med en længere mast, og så skal vi bruge lodret justering. Når vi skal bruge lodret justering, starter vi med at åbne posen og ser, at den består af en lang line, en blok og et par sejlsleder på et plastikspænde. Sejlslederne føres ind i mastens hulkil og trækkes næsten op til mastetoppen. Blokken fastgøres i løftestroppens øverste øje. Den lange, tynde line skal blot hænge ned. Vi har allerede gjort safe masting løftestroppen klar, så vi haler i mastekranen til masten hænger frit. Masten vil nu hænge knap og nap lodret. For at få masten til at hænge mere lodret, så trækker vi i lodret justerings tynde line. Og sætter løftekranen i. Og løfter den tight. Så skal vi have en, der holder i mastefoden. Så starter vi med at løfte. Masten hænger nu skråt, og for at få den til at hænge mere lodret, så hiver vi i lodret justeringssnoren. Således er der nu styr på masten, der hænger næsten lodret. Det er vigtigt, at man ikke løfter masten i lodret justering, kun justerer hældningen, da belastningen kan ødelægge mastens hulkig. Som en sikkerhed vil spændet gå i stykker ved en belastning på 60 kg.